Det at tegne er det allerdejligste, for det gør ingen støj. Sådan skrev Storm P. i et ugeblad i 1932. Hans far var slagtermester, og da Lille Storm i 1882 så dagens lys, fik han navnet Robert Storm Petersen. I sine unge år var han skuespiller, men det er som maler, tegner og humorist, vi vil huske ham. Og det er også derfor, han i 1977 fik sit eget museum ved Frederiksberg Runddel i København. I begyndelsen lavede Storm P. mest vittighedstegninger, for eksempel til Blæksprutten og til ugebladet Klods Hans. Bider deres hund? Ja, det kan de tro, den gør. Tror de ikke, at den vil være så venlig at bide spidsen af min cigar? Som tegneserietegner slog Storm P. sig først op i 1913, altså da han var 31 år. Det var med serien De Tre Små Mænd og Nummermanden, som begyndte i ugebladet Verden og Vi i marts 1913. Tegneserien om De Tre Små Mænd og Nummermanden er siden 1913 blevet trykt og genoptrykt i utallige blade, både herhjemme og i udlandet. Storm P. optrådte ligefrem som lyntegner med De Tre Små Mænd. I den lille stumfilm, som Storm P. her har tegnet, optræder De Tre Små Mænd med en foryngelseskur i en sprøjte. Storm P.'s mest kendte tegneserie er Peter og Ping, der begyndte i dagbladet BT i marts 1922. Forhistorien er den, at Storm P. som løs medarbejder havde leveret en del tegninger til BT. Men han fik jo kun betaling for de tegninger, som bladet trykte. Og det beklagede han sig over. Jamen så lav en tegneserie til avisen hver dag, sagde redaktøren. På den måde har de et sikkert levebrød. Det gjorde Storm P. så, og det blev Peter og Ping. I starten handlede serien ganske vist kun om den kendte københavner Peter Vimmelskafts oplevelser, men i november 1922 kom pingvinen Ping ind i billedet, og det skete på den måde her. I de næste 27 år var Peter og Ping fast inventar i BT. Allerede i 1923 havde Peter og Ping også fået en helside i farver, nemlig på søndagsudgaven af BT. Og 1923, det var jo i radioens barndom.
Her kan vi se Storm P. gøre studier til Ping. Og Storm P. holdt virkelig af pingviner. I reglerne for hans mindefond står, at indtægterne blandt andet skal sikre, at pingvinerne i Københavns zoologiske have ikke lider nød. Peter og Ping var kendt vidt om i verden, for eksempel også i Rusland. Men i Holland kom Ping ikke med, og Peter fik navneforandring til Alexander. Storm P. var en fantastisk flittig mand. For uden Peter og Ping og en masse andre ting, tegnede han i mange år en vittighedsside til Berlingske Tidende hver søndag. Og det er en af dem, vi ser her. Storm P. var i mere end 25 år knyttet til det Berlingske hus. I begyndelsen måtte han sidde og tegne inde på bladet, men efterhånden blev hans position så stærk, at han fik lov til at sidde og tegne hjemme i sin villa på Asgårdsvej på Frederiksberg. Og så hentede et bud inde fra bladet hver dag de færdige tegninger til næste dags avis. Men Storm P. lavede også denne lille reklamefilm for ugebladet Hjemmet. Storm P. lavede også andre tegneserier end Peter og Ping, for eksempel Oscar. Og så var der den underlige mand.
Storm P. døde i 1949, men alle hans sjove figurer lever videre. Længe efter sin død opnåede han den usædvanlige ære at få sine tegneseriepersoner på frimærker, hvor de sammen med deres skaber kom i selskab med Kongehuset og mange andre berømte danskere. Men der lever stadig mennesker, der kan huske Storm P. Men naturligvis kendte jeg ham af udseende fra Frederiksberg her og fra Frederiksberg Have, når han kom gående med sine hunde. Men første gang, jeg talte med ham, det har været i december 1946, tror jeg. Og årsagen var den, at professor Elling havde skrevet en artikel i Politiken, en kronik, hvor han fortalte om, hvordan der så ud hjemme hos Sherlock Holmes og Dr. Watson i Baker Street 221B. Nå, men vi var flere, som synes, at det kunne være bedre, og vi kunne rette lidt på det. Og vi skrev så ind til Politikken og foreslog, at violinen der stod et andet sted, og bordet med de kemiske væsker, det stod hen i det andet hjørne, og den persiske tøffel med tobakken, den hang ikke på The Chimney Piece, men henne på en eller anden væg. Og så ringede professor Elling mig op og sagde, hør, Kolde, vi må samle os i et selskab. Det skal hedde selskab, for det er videnskabeligt. Og vi skal have Storm Petersen med, fordi han er meget interesseret i Sherlock Holmes, og har jo så tit tegnet billeder af ham, sådan med den her deerstalker og med tjekpipen. Ja. Og så blev vi enige om, at jeg skulle skrive rundt til dem, der havde skrevet ind til Politikken. Og så skrev jeg, at vi måtte mødes naturligvis i Baker Street, altså Bagerstræde, hos Helbæk. Det var en vild stue. Og vi mødtes alle sammen, og der var altså nogle fornøjelige mennesker, Anke Kirkeby og professor Vanscher og flere andre. Og så var det morsomme, at da jeg var kommet, der var ikke nogen i restauranten. Der sad sådan en lille fireskåren mand med sådan en meget stort skæg på og drak et glas øl. Og vi gik så op ad en vindeltrappe på første sal, hvor vi så samledes, hvor vi skulle altså have a nice cup of tea. Vi skulle selvfølgelig have 5 o'clock tea der i Baker Street. Og da vi havde siddet nogle tid og ventet, så undrede vi os over, at Storm Petersen ikke kom. Men pludselig bankede det på døren, og ind kom manden med skægget. Og han rev skægget af, og så vi jo alle sammen, at det var Storm P. Og så sagde Anker Kirkeby, tror jeg det var, jamen sig mig for pokker, Storm, er det dig, der sad der? Hvorfor kommer du ikke op til os andre? Næh, sagde Storm, næh. Jeg skulle først se, hvad det var for nogle originaler, der blev samlet her. Det var egentlig mit første møde med Storm, og det var jo meget pudsigt. Senere, jeg kan huske, hvad der var typisk for Storm Petersen. En kold vinternat klokken 3:30 om morgenen ringer telefonen, og jeg vandrer ind og tager telefonen, og der er hundekoldt i stuen. Og så siger han, goddag, det er Storm, goddag, goddag. Hvordan står det til? Hvordan har du din gamle ven? Jo, tak, jeg har det meget godt. Nå, ja, vi skal snart have et møde igen, og det bliver da morsomt, og hvad har de tænkt og så videre? Så siger jeg, ja, det kan vi tale om, men må jeg ikke have lov til lige at tage min badekåb på? Ja, så skal de i bad? Næh, så altså, når klokken er jo 3:30. I kunne forbarme, så